logistiksag. Men Laura, hvor er Mette henne? Jeg kommer! 2 sekunder, kom nu! Kommer jeg for sent? Kommer jeg for sent? God aften alle sammen. Jeg har fuldstændig glemt det hele. Alt. Jeg har glemt tidspunktet af det hele. Og så alt det sne, der er kommet, og alt det is, der ligger på vej, så kan jeg overhovedet ikke cykle. Nej, men det er helt ærligt. Jeg tror sgu også, jeg har glemt mit kostyme og det hele. 2 minutter hjem. Jeg tror lige, jeg kan nå at cykle hjem efter det, inden vi starter. Nå, men vi håber, I er klar til. Imens Mette cykler hjem efter sit rigtige tøj, så begynder vi bare. Men vi håber, I er klar til at se en masse sjove sketches, sange, danse, parodier og meget mere. I kender nok God Aften Danmark som et meget velforberedt og gennemøvet program. Men det, I kommer til at se nu, er noget helt andet. Produktion God Aften Danmark. Bag kameraet Pedro Karsten. Scene 1, take 29. Godmorgen og velkommen til God Aften Danmark. I dag... Cut, mand! Altså, prøv nu lige. Det er 29. gang, jeg stopper dig, ikke? Ja, men jeg kan jo ikke huske det. Hvor svært kan det være? Du skal jo ikke sige godmorgen, Danmark, når vi laver God Aften, vel? Kom nu. Ja, jeg kan godt nu. Jamen, det skal du også, fordi vi kører live nu, ikke? Okay. Ja. Er vi klar til at køre live? Ja. Ja. Vi siger 3, siger 2, siger 1, siger go. Sport og sund mad. Og vi har så Brødrene Priser på besøg her i dag. Ja. Hvad vil I konkurrere? Jo, vi skal jo lave en sund ret. Ja, det skal vi. Ja, vi starter simpelthen med nogle grøntsager, lidt røg og lidt citron også. Og så er det jo altid vigtigt med rigeligt med smør. Det er rigeligt med smør. Og så også en lille chat sødmælk. Det skal være sødmælk. Men det der er min mælk. Men så bliver det bare lidt ekstra smør. Ja, smør. Ja. Og så når det sådan har simret 2 minutter. Halvandet, ja. Det må helst ikke blive grøntsagerne må ikke være smeltet. Så smager det ikke. Nej. Så tager vi det op og bare ud med det. Det kan man ikke bruge alligevel. Og så har vi den her lækre sauce. Ja, sauce. Ja. Men jeg siger så tak til jer. Ja, velkommen. Og nu må I komme hjem. Mange tak. Og det ser vi så over til VM i roning, og det er i Tønder, og der har vi så Lene Andersen og Anne Helleberg, som har været siddet og givet os et interview. Og de er så på vej herind nu. Og hvordan går det så for jer? Det er hårdt. Ja. Vandet er bundfrossen jo. Vi har været nødt til at tage noget kaffe med for at holde varme. Der er ingen af os, der er så glade for at drikke kaffe med det her dejligt varmt mellem fingrene. Ja, man gør sådan her. Ned, og lige så snart du mærker, at du skolder, så bare ned på isen, fordi så køler det af igen. Og så fortsætter du bare. Og så er jeg i gang med det, så du ro. Har I taget noget med til at bringe jer lykke? Ja, vi har jo det her julehjerte. Vi er jo tæt på juli nu, så, og vi går efter guldet, så vi regner med, at det bringer lykke. Nå, men jeg håber, I kan holde varme. Det er jo trods alt december. Ja, for pokker. Og I når en guldmedalje. Ja, vi gør, hvad vi kan. Vi skal mod målstregen nu. Så vil jeg sige tak til jer. Jo, tak. Vi skøjter. Og nu går vi så over til noget, der er lidt varmere. Nemlig Tour de France. Der har vi vores allesammen Nikke Sørensen. Ja, det har jeg. Det er hårdt. Ja, det er det dejlige. Og det er simpelthen så sygt. Og det er så lang tid siden den sidste pilletur var der. Og de andre, de er jo ved at indhente mig. Ja, det er ikke godt. Nej, så jeg må hellere afsted. Ja. Det må simpelthen ikke altså.
til noget, hvor selv de mindste kan være med, nemlig dværghåndbold. Og der har vi Anders Eggert til at forklare os lidt om det. Og hvad går det her så ud på? Ja, altså, vi spiller jo håndbold, men der er desværre ikke udviklet en bold til os endnu. Så vi må nøjes med en af de normale bolde. Og for helvede altså! Og så på live-tv! Er det fuldstændig sindssygt? Det var ikke med vilje, den er bare så kæmpe stor. Det er en helt hoppebold. Og så er med korte ben, lange arme og kæmpe hoved, så det er ikke så nemt at styre. Det kan jeg sgu sige. Det var ikke vildt. Gør ikke noget. Nå, det var så alt, hvad vi havde for i dag. Og nu kommer også alle de andre shows. Så kom gutterne allerede ind. De har virkelig ingen tålmodighed overhovedet, men de er nu meget søde. Ja, right, de er søde, når de hører efter. Ja, okay, de ser søde ud så. Nemlig, de er små, så, og de har lidt på tog. En blå kop og hvide shorts. Og nej, det er ikke Tuborg Julebryg, men den vi kender bedst som spøgelferne. I de blå hånd. I de blå dværge. Lidt for øje. Sikke en masse små pæne smølfer. Min lille smølf er så svedig. Nå, nu må jeg hellere væk mine små smølfer. Kom, så står vi op. Det var da dejligt. Kom, så står vi op. Det er så smølfende godt ud, det der. Det kan da vist kun være en adoptivsmølf, det der. Ja, men hvor billig smølf? Kakamal. Ikke i det hul, det bruger jeg til noget andet. Billig smølf er væk, billig smølf er væk. Dovensmølf, billig smølf væk. Jeg kan godt få lov til at sove videre. Ej, vi skal finde. Billig smølf, billig smølf, Lille smøl. billig smølf, billig smølf, billig smølf. Fortsættes. Det, der kommer nu, er nok noget, der interesserer de fleste drenge og mænd. Det er hurtigt, det vildeste af det vildeste. Nu på dansk, det er top 4. Hello everybody and welcome to the Danish Top Gear. Tonight we have a lot on our schedule. We have the world's fastest car, the famous Bugatti Veyron. James and Richard are going to give you a little information about it later. And then later the Stig's going to go drive a lap on our track. And then even later we have a guest that has a lot of self-confidence in himself. And last but not least we have a surprise for you. Now,